Jeg har fået et nyt arbejde som æbleplukker, og det er seriøst hårdt. Man skal hele tiden stå og hoppe op efter æblerne. Sådan der. Chef æblemand, er det ikke nok med 13 æbler? Please, sig ja. Det er desværre ikke nok. Du skal plukke mange flere. Ej, det mener du ikke. Jeg skal plukke flere æbler. Okay, sådan der. Det var 2 mere. Er det nok? Jeg sagde mange flere. Ej, men det er simpelthen løgn. Okay, så plukker jeg simpelthen alle dem her. Så da. Jeg håber godt nok en dag, jeg selv kan blive chef, så jeg bare kan sætte andre til det her. Jeg kan ikke nå det. Oh my god, det var så tæt på. Sådan der, la. Undskyld mig. Ja, hvad så, Hans? Ved du, hvornår bussen går? Jeg har ventet i noget tid. Nej, jeg ved ikke, hvornår bussen kommer. Hey, dig der ser med, før vi fortsætter videoen, vil jeg lige nævne dagens subscriber. Og det er altså en af jer derude, der har subscribet til YouTube-kanalen. Og i dag nævner jeg den her person, som er på skærmen. Tak fordi du har subscribet. Og hvis du derude gerne vil nævne sin video, ja, så skal du bare subscribe på den der abonner-knap inde på kanalen. Eller via linket i beskrivelsen. Woohoo! Hvor lang tid har du stået her og ventet da? Jeg har ventet her i 3 dage. 3 dage? Oh my god, du må da være mega sulten. Værsgo, Hans, her får du lige nogle æbler. Min chef må ikke se det. Han står derinde og kigger. Okay, jeg vil bare spise dem der. Hans, jeg tror bussen kommer om, det ved jeg faktisk ikke, 10 minutter eller sådan noget. Det håber jeg i hvert fald for dig. Nå, vi plukker videre. La. Jeg kan ikke nå dem. Sådan der, og sådan der. Hvad var det der? Der var et eller andet grin. Hvad sker der? Hvad er det der? Det kommer hernede fra et sted. Hallo? Nej. Det er en heks. Er det dig, der siger noget? Det er mig, der siger noget, og du skal gøre fuldstændig, hvad jeg beder dig om, okay? Nej, jeg gider da ikke at gøre, hvad du siger. Jeg går igen nu. Hey, kom tilbage, makker. Kom. Okay, rolig nu. Jeg kommer tilbage. Hvorfor skal jeg gøre, hvad du siger? Fordi at jeg siger det. Du har bare at gøre, hvad jeg siger. At du skal fortælle mig det nu, ellers så går jeg. Jamen ved du hvad? Jeg kan få dig til hvad som helst, og det skal jeg nok vise dig. Det tror jeg simpelthen ikke på. Så prøv. Okay, trylle-rylle. Nu hopper du hele tiden. Nej, jeg gør ikke. Huh? Oh my god, jeg hopper. Stop. Kan du ikke få mig til at stoppe? 3, 2, 1, stop. Okay, tak. Og trylle-rylle, nu gør du som en hund. Men det kan du. Nej. Stop. Oh my god, hvad sker der? Trylle-rylle, nu skal du gå hen og sætte ild til huset bag ved mig. Men nej, jeg gider ikke. Nej, jeg gider. Åh nej. Huh? Hvad laver jeg? Åh nej. Det er Mikkels hus, det her. Nej, jeg kan ikke gøre for det. Stop mig. Stop mig, heks. Stop mig. Stop. Tak. Væk med lighteren. Oh my god. Hvad får du mig til? Ja, jeg sagde jo, jeg kan få dig til hvad som helst. Så nu har du bare at gøre, hvad jeg siger. Ja, jeg skal nok gøre, hvad du siger, okay? Rolig nu. Ikke få mig til at sætte ild til Mikkels hus. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvad vil du have, jeg skal gøre? Jamen, du skal deltage i mit nye gameshow. Woohoo! Hvad? I dit nye gameshow? Hvad er det? Det er et spil, hvor du skal svare på nogle spørgsmål. Prøv at følge med mig, så viser jeg dig stedet. Okay. Ej, de her fisk her, de er alt for tunge til at komme op. Kom så op. Oh my god, jeg fik den. Jeg fangede en fisk. Så. Så. Jeg fangede den. Så er vi her. Det skulle gerne være lige heromme bagved. Tusind tak, heks. Okay, det skulle være lige her. Ej. Nej. Det her, det er gameshow. Hej, Henry. Halløj med dig. Sæt du dig hen på din grønne stol og lad os starte. Jeps, jamen det vil jeg gøre. Ej, nej. Og der er tilskuere på. Det her, det bliver mærkeligt. Jeg ved ikke engang, hvad det her spil her går ud på. Henry, hvad går spillet ud på? Hey, sæt dig nu hen på din stol. Ja, okay, rolig nu. Sådan der. Spillet går ud på, at jeg stiller dig 5 spørgsmål. For hvert spørgsmål, du svarer forkert, fjerner jeg en af dine kropsdele. Hvad? Yep. 5 spørgsmål, og for hver gang jeg svarer forkert, så mister jeg en kropsdel. Det der, det er mærkeligt. Det en krop. Hvad mener han? Hvad snakker han om? Så går jeg i stykker, eller hvad? Jeps, lige præcis. Og første spørgsmål er, er du dum? Okay, roligt. Nej, jeg er ikke dum. Forkert. Hvad? Det der, det er totalt unfair. Jeg kan... Åh, nej.
Det er virkelig mærkeligt. Jeg har ikke nogen arm nu. Hvad går det her ud på? Hvor er det her bare sjovt? Luna, det her, det er ikke særlig sjovt. Jo. Det er ikke særlig sjovt, det her, Luna. Jeg mister min... Jeg går i stykker. Det er Henrik... Ja, stille. Vi går videre til andet spørgsmål. Andet spørgsmål er... Er jeg lækker? Og det her spørgsmål, hvis du svarer forkert, fjerner jeg endnu en kropsdel. Det kan jeg jo ligesom ikke se for din maske, Henry. Altså, så vil jeg jo nok sige nej. Forkert. Jeg fjerner igen. Nej. Ikke min anden arm. Ikke min anden arm. Jeg tror ikke, jeg mister min arm. Det er løgn. Det her, det der... Jeg har mistet mit ben. Nej. Hvis jeg mister det andet ben, så lige pludselig, så kan jeg ikke gå mere. Så falder jeg ned til jord. Ved du hvad, var Henry? Det her, det er så meget ikke fair. Jeg stiller dig et spørgsmål nu. Hvad er det her for et mærkeligt spil? Det her spil, det er ikke mærkeligt, okay? Men vi går bare videre til tredje spørgsmål. Og det er, har du nogensinde sprunget Mikkels hus i luften? Nej, det har jeg ikke. forkert, du lyver. Ej, hey! Åh, nej. Nej! Jeg er ikke så høj mere. Jeg har mistet begge mine ben nu. Henry, please. Vil du ikke please lade være? Henry, jeg bærer dig. Vil du ikke lade være? Okay, vil du hvad der? Henry, stil de andre spørgsmål nu, før jeg forsvinder helt. Jeg går jo helt i stykker. Henry, kom så. Ja, vi går videre til fjerde spørgsmål. Er dette gameshow sjovt? Nej, det her gameshow er ikke særlig sjovt. Og nej, du skal ikke grine, Luna. Du skal ikke... det her gameshow er ikke sjovt. Forkert igen. Hvad? Åh nej. Jeg har mistet begge mine arme. Nu kan jeg slet ikke gøre noget. Jeg kan... nu er jeg bare sådan en lille pose, der bare hopper rundt jo. Åh nej, hvis jeg mister min mave, så er jeg kun et hoved. Og hvis jeg mister mit hoved, så kan jeg ikke se noget. Henry, please. Det sidste spørgsmål, det her, det må jeg simpelthen kunne svare rigtigt på. Okay, hvad giver 3 plus 2? Det giver 4. Jeg fik det rigtigt. Forkert. Det giver 5. Oh my god. Ej, det er bare løgn. Selvfølgelig giver det 5. Gud. Åh nej. Lige pludselig, så er jeg meget lav. Det er løgn. Nu er bare mit hoved. Åh nej. Nej, hvad laver jeg? Åh nej, jeg er et hoved midt på en basketballbane. Åh nej, jeg smutter nu. Henry, det der, det gider jeg ikke at være med til. Det her, det er jo sindssygt. Åh nej, jeg kan ikke se noget. Jeg er lige så høj som græsset. Gud, men alle jer, der ser med, hvis du kunne tænke dig at se endnu en mega sjov video, jeg har uploadet, så kan du klikke på skærmen lige her, hvor den røde pil den er. Bare klik på den boks, så kommer du direkte ind til videoen, og det kunne bare være så hyggeligt, hvis du også ville se den. Hov, vent, jeg voksede lige. Skynd dig at se den. Vi ses. Hej hej.